kæmpe slalom. Og til venstre heroppe, efter stenene. Nej, nej! Jo, det er rigtigt. Jeg troede, jeg skulle derop. Ja, det er hende her. Yes! Det var ikke lige knyttet. Prøv det her. Valgfri slalom. Og valgfri knejle. Og hold højre, når vi skal ind i slalom. Hold højre. Yes! Og efter slalom, hold venstre. Valgfri slalom. Efter slalom, valgfri kejle. Til venstre ind af første hul. Og valgfri slalom. Og valgfri kejle. Og slalom ind højre. Efter slalom, hold venstre. Valgfri slalom. Efter slalom, ned rundt om kejler i mål. Rundt om kejler i mål.